Hej sammen og velkommen til sidste episode af Bjørnholmen. Vi er nået til episode, det ved jeg faktisk ikke, hvad episode vi er nået til, det er også fuldstændig ligegyldigt. Jeg har besluttet mig for, at det er sidste episode for det her map her, og det er ikke fordi mappet fejler helt vildt meget, men vi har tilsyneladende et eller andet save game, som ikke fungerer så som skal. Så derfor skal vi jo selvfølgelig have fundet et nyt map. Vi skal ikke køre på de her maps her, så længe ad gang. Det er fint lige at skifte en gang imellem. Og apropos skift, så skal jeg lige have skiftet om på det her, sådan, så mit ret ikke drejer og fuldstændig vildt. Og det er jeg så heldig, at jeg kan ændre på mit ret. Hvor meget den drejer, og hvor hurtigt den skal dreje. Så når jeg sætter et andet ret på, så trykker jeg på en knap, og så er det meget nemmere at beherske. I nogle andre spil, så super lækker. Og der er allerede rigtig mange, der har været inde og skrive hej, og jeg har faktisk ikke nået at se alle sammen. Men jeg kunne se, at Thomas Kim Jørgensen han er med, og der var en kanal med lidt mere, der var med, der har været her i lang tid. Og den her telefon her, den skal lige sådan, så den ikke forstyrrer mig helt vildt meget. Men nok om det, jeg tager første maskine og kører ned til forhandleren. Det vil sige, nu jogger jeg faktisk ikke engang på gassen, så den løber bare i friløb. Det ved jeg ikke lige. Gerne vil man når for at bremse, når jeg kommer ned for enden. Jeg håber egentlig, at den kan bremse. Den har kørt 9,5 timer, så må den ikke bremse. Det virker, når jeg kommer herned for enden. Og det gør det faktisk. Så spænder der en rundt der udenfor. Det ved jeg ikke lige, hvem det er. Han hedder Mathias. Det skal han helst gerne lige lade være med, fordi han risikerer faktisk at blive kørt ned af mig i taskeren. Så. Og så går jeg egentlig ud fra, at der er nogen, der kommer ned med nogle maskiner til mig, som jeg kan sælge. Jeg ved ikke, hvor mange, der kan sælge. Jeg kan faktisk se, Sebastian Christoffersen, han er inde og skrive hej. En af de rimelig nye kanalmedlemmer, som er mega dejlig. Jeg kan se, der er også rigtig mange inden at se, som plejer at være inde at se. Så det er super, super godt. Anker Thomsen, han sidder, som han plejer at gøre, over på Discorden. Eller i Discorden, det ved jeg faktisk ikke, hvad det hedder. Det er jo lige meget. Men der sidder han over, der har vi Magnus Rasmussen. Han, jeg ved ikke, om han venter på at sælge et eller andet, men nu skal han også lige passe på, fordi jeg kører jo faktisk ikke helt vildt godt. Og det gør jeg faktisk. Jeg synes faktisk egentlig, det går rimelig godt. Sådan, så kan vi lige prøve at slukke den, og så kan vi prøve at gå ud og se, om vi kan få nogle penge i kasse. Der kommer nogen med maskiner. Vi skal overhovedet ikke koste mig noget som helst. Vi skal bare sælge. Nu skete der et eller andet med mit spil. Det er måske fordi, at vi er flere, der sælger i gang. Nå, det var egentlig mærkeligt. Nå, jeg skulle egentlig bare trykke escape. Det var da faktisk ret godt. Så prøver vi at sælge den næste og se, om det sker en gang til. Det gjorde det ikke. Magnus, hvis du lader mig sælge det her, så vil det være rigtig fint. Fordi så du kan rende ned og hente en masse maskiner. Nu kan man faktisk se min mus. Det er egentlig en lille smule dumt, at man kan det. Den er der stadigvæk. Nå, der går et eller andet galt med det her system her. Men der kom jo ikke så mange. Nu lagger det. Nå, nu kan jeg køre ud af skærmen. Og hvordan er det lige, vi løser det? Det kan jeg faktisk ikke engang huske. Men der er et eller andet, man kan gøre, når musen den er herinde. Så er jeg nødt til at bruge noget andet til at vende med. Fordi ellers så... jeg ved ikke lige helt, hvad der gik galt. Det kan selvfølgelig være, at jeg skal prøve at logge ud af spil, men det vil være mega kedeligt at skulle det lige nu, når vi er kommet så godt i gang. Og Tom Jensen er en ny kanalmedlem. Han kom faktisk på sidste gang. Han skriver, hej Rose og alle de andre. Og hej med dig selvfølgelig, Tom Jensen. Mega godt. Nu kan jeg jo selvfølgelig begynde at læse en lille smule herovre, mens vi lige synkroniserer. Så kan jeg se, Pernille Akkerholm, hvor lang tid livestreamer du? Det gør jeg cirka til klokken 20.45. Eller 21. Det med den mus der, det kommer til at irritere mig hele den her livestream, for så skal jeg jo bruge min noget andet til at... Nu kommer der en med noget, der skal sælges. Så er jeg selv hernede, klar til at sælge. Det er måske også godt nok, når det faktisk ikke kører helt sådan, som det skal. Men det var fint, at lige skete et eller andet. Nu må vi se, om det lader være med at ske, hvis jeg går ind og sælger det her. Og Martin, han er med ind i dag også, kan jeg se. Det var faktisk godt, fordi han er mega god til at sælge. Eller slud og mega god til farming. Og yes og ok, og min mus, den er her stadigvæk. Det var lidt træls. Nå, skal jeg ikke bare, imens jeg venter, og jeg faktisk ikke rigtig kan dreje?
Når spillet flik jo tilsyneladende lige en eller anden glitch, der gjorde, at I kan se min mus på skærmen. Det er faktisk overhovedet ikke meningen, man skal kunne det. Fordi jeg kan ikke dreje, for så drejer jeg ud af skærmen. Nå, den der må vi heller lade være med at sælge, for det kan jo sådan set være, at den skal bruges. Den her kan vi sælge. Og så kan vi lige finde et eller andet at sætte på. Vi kan sætte en grøn vogn på. Så kan vi køre ned og sælge den. Den mus der, den kan jeg lige, den kan jeg ikke engang fjerne. Jeg kan ikke huske, jeg tror egentlig ikke rigtigt, jeg har haft det problem før, men det er der faktisk andre, der har. Og hvordan man lige løser problemet med den mus der, det ved jeg faktisk ikke. Så det tror jeg egentlig, vi lader være med, for ellers er jeg nok nødt til at lukke spillet ned, og det har jeg ikke lyst til. Jeg kan selvfølgelig bare logge ud af serveren, men det er ikke sikkert, det hjælper noget som helst. Og så skal I sætte og kigge på mit skrivebord, og hvis det er noget, jeg er ikke ret god til at rydde op på, så er det mit skrivebord inde på min computer. Mads Jensen, han er også med, han er også ny kanalmedlem. Mega, og der er 85, der kigger på, skriver Torben Jensen. Det er super godt. Kan du ikke lægge nogle videoer op i weekenden? Er farming fredag? Det er noget, jeg ikke helt at læse. Men planen er faktisk, at jeg ikke skal lave farming altid. Nej, det er faktisk ikke min plan, men det har jeg valgt, ja, det jeg ikke skal gøre. Fordi jeg lægger 5 farming-videoer op i ugen, og nogle af dem tager rigtig, rigtig lang tid om at lave. Og det ved I alle sammen godt, hvad det er for nogen. Så det behøver jeg vist ikke at fortælle ret meget mere om. Det her, det er mega kedeligt, jeg skal gøre det her. Jeg er simpelthen nødt til at lukke... Det kan jeg ikke. Nu kan jeg ikke... Nå, vi synkroniserer. Kim Alex, hvad er det, der sker i Rosus Grisegård med dit hus? Ja, det er jo sådan set et godt spørgsmål. Jeg ved ikke lige, om jeg skal tage og sælge den der. Så kan jeg jo lige prøve at logge ud bagefter, fordi det vil irritere mig. Hele spillet, at den mus, den drøner rundt der. Ej, nu kan Marcel, han kan faktisk lige komme hen med den Maja-taske der. Så kan jeg lige sælge den, hvis han holder inde i triggeren. Det gør han ikke. Kommer der noget andet og kører mig ned. Se, det er det, jeg kan ikke vende mig rundt. Nå, det gør jeg lige. Jeg kunne selvfølgelig også prøve at hoppe over på en anden gård. Det kan jeg ikke, nej. Nå. Nu får I lov at se, hvordan et skrivebord ser ud, når det er rodet. Det kunne jo være, at min mus, den... jeg kvitter helt. Og så logger jeg ind igen. Og så håber jeg, at det er løst. Familien Larsen, aka Gert Larsen. Hallo også, god aften. God aften med dig. Anker Thomsen, han skriver, husk mobile pay. Det må vi hellere lige kigge på, fordi så er jeg sikker på, at Anker Thomsen, han har flottet sig i dag. Og... doneret via mobile pay. Super lækkert, Anker. Så nu prøver vi multiplayer, så prøver vi join game. Sådan. Der er en kode på, alle de kan komme ind, og det er Continental Europe, så kan man også lige se, hvordan man joiner en multiplayer, så kan vi lige gøre sådan, og så håber jeg faktisk ikke, at serveren den er fuld, fordi så har jeg et kæmpe problem. Så er det til at finde på noget andet. Er det farming, du spiller? Er der en, der skriver? Fisterne. Jeps, det er det. Jeg var faktisk lige ude for lige at genstarte, fordi den her mus her, den gider ikke have rendet rundt inde i mit farming. Det håber jeg ikke, den gør nu. Det gjorde den heller ikke. Super godt. Vi prøver lige at spawne ned til... den der, den skal vi nok ikke bruge mere. Den, jeg kan køre ned til forhandleren, og så håber jeg, at de har ladt nogle maskiner stå til mig dernede, som jeg kan sælge. Det her, det virker bare rigtig godt. De her teleskoplæsser, de er super, super gode. Og hvor vej skal vi så? Så kører vi den her vej. Det gjorde vi ikke, nej. Det var lige netop den forkerte vej. Den holdt inde i en halv, som jeg ikke lige var klar over, den holdt i. Men sådan er det jo nogle gange. Den her vej. Sådan, Rose. Det er super flot at få bil op på din egen gård. Det er mega, mega dumt. Bang. Nå, pyt med det. Kan man komme ind og spille med det? Kan man i hvert fald godt. Der er nogle mods, der skal bruges. Og der bliver lagt link op i chatten lige nu, tror jeg. Og når man har hentet de mods, så skal de pakkes ud over i sit farmingspil. Og så går man ind og finder en server, der hedder Rosu.dk by Netcon 1. Og Netcon 1 er jo dem, der sponsorerer de her servere her til mig. Så det er mega godt, vi har fået dem at spille på. Vi kan egentlig køre ind der, men nu vælger jeg lige at køre ind herhenne. Og der er ingenting. De har solgt alt. Nu er jeg spændt på, hvad der sker, når jeg sælger den her. Om den der, den kommer frem igen.
den mus der, den selv og yes og ok. Nej, den er der ikke. Det er godt. Nå, det lykkes for Rosu at lave noget, der virker. Og læreren, han kommer lige med en kæmpe stor såmaskine. Jeg tror faktisk, det der skete lige før, det var, at vi var to inden for at sælge det samme. Og det tror jeg ikke lige helt, den kunne finde ud af. Man kan jo ikke sælge alt det, der står hernede. Så det er lidt træls, at vi har fået købt så meget. Der står faktisk lige en vogn der. Det er så, der kan blive solgt nogle dyr, kan jeg se. Men de her, dem kunne vi jo faktisk egentlig have solgt. Nå, nok om det. Jeg kan læse. I dag har jeg masser af tid. Er der ikke en stige, så jeg klæder op på taget? Kan jeg tage fat i de der værktøjskasser? Det kunne jeg heller ikke. Knudsen, han skriver alt tab. Hvad sker der så? Så hopper jeg ud af spillet. Nå, det kunne være, at man bare skulle hoppe ud den vej og så ind igen. Det kunne egentlig være, at det var det, Knudsen han mener. Så jeg tror, hvis det er det, han mener, hvis man får den her pil herinde på sit... Nu lød det ligesom om, der holdt en traktor, der knirker. Hvis man får den her lyd... jeg spoler lige tilbage. Hvis man får den her mus herinde, der drøner rundt, så skal man nok bare lige alt tab, så man lige tapper ud af spillet. I stedet for, jeg gik jo helt ud. Men skidt nu med det. Og Magnus Hansen, han skriver, jeg er stor fan af dig lige på farming til min computer. Han har glemt sin computer op på skolen, men ellers ville han gerne have været med. Det var da også super træl. Og det var den der, jeg kunne høre, der knage sådan. Og den har han ikke tænkt sig, den skulle sælges. Så taber jeg lige. Den her tror jeg ikke, vi skal bruge. Og der er en masse dieselolie i vognen, så det var da faktisk lige lidt træls. For det får vi ikke nogen penge for. 712 liter lige med 18%. Daniel Skov, han skriver, her Rosu, hvordan får du stålbuer til æggefarm? Og hvis det er de der buer, der æggene, de kommer i, så er det da jo, hvis den er til at starte med, er det ikke stålbuer, ellers så kan man hente nogle mods. Se, nu begynder den på den lækken der. Det var faktisk det, vi går ud fra, at det her save game, det er galt med. Se, man kan den. Nej, du kan ikke spænde sådan noget på den her, så går lige at tage noget mere med dig ned. Thijs Nielsen, han skriver, hej, der er 110, der sms skriver Sepp 09. Jeg havde egentlig en idé om, at der ikke rigtig kom nogen ind i dag, fordi at der har været lidt roligt på sådan lidt af det hele. De offentlige medier. Nu kommer Knudsen, skal vi se. Han tror, ved ikke, at vi skal køre i højre side, men det må han jo lære. Så kommer der en helt stak bil. Jeg synes, de hoppet der han. Og den kvindelige indjørning, som også er kanalmedlem, hun er inde, og hun skriver, hej. Så det er super godt. Hvad hedder du i virkeligheden, skriver Louise Todsen, tror jeg det er udtalt, eller Todsen. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Jeg hedder Robert. Det er ganske almindeligt. Det er ikke ganske almindeligt navn. Så Marcel, hvis du lige kører lidt frem, så kan den der flotte røde bil komme forbi, og så kan jeg også dreje herind. Marcel han har lige tænkt sig at parkere sin kæmpe store majtasker midt i det hele. Pyt med det. Vi kører herom med det her, og så får vi lige det solgt. Ej, der står også mig nu, jeg kan sælge. Super dejligt. Så skal jeg ikke komme og sige, at Rosu han aldrig kan tjene nogle penge, for det kan han faktisk. Nu skal I bare sælge løjer. Og bum, og 22.975 kroner tjent af Rosu. Og der er mere, der kan sælge. 24.000. Jeg ved ikke, hvad skal vi bruge alle de her penge her til? Det er faktisk Kasper Møllegaard Bennetsen, skriver du. Mega god, tusind tak for det. Return, den var leget. Pyt med det. Så returnerer vi den. Hvis Mathias han ikke lige skal bruge hans traktor til at hente noget, så skal vi også lige have den solgt. Det gør vi lige der. Den får jo faktisk næsten 100.000, for det var faktisk mig, for det er en ret gammel traktor. Knudsen han kommer med ting og sager, der skal sælges. Og han vælger at gemme sin traktor. Det var faktisk ret klogt gjort. Sådan. Så må vi se. Nu kører læreren, han kører ind med det. Sådan, der er mega godt. Det kunne jeg så ikke, for der var en anden end, der lige havde tænkt sig at tage den. Det kan jeg ikke. Hvorfor er jeg lige, jeg ikke kan det? Hvis jeg nu lige hopper ind i den, og så lige spænder den derfra, og slukker bilen, så prøver jeg. Om
Jeg kan sælge den der. Return, den kunne jeg så ikke sælge, nej. Og bilen, den kunne jeg sælge til 23.000 eller andet. Det var faktisk godt meget for sådan en gammel bil. Nå, hvad har vi? Hvad har vi? Så er der en, der skriver, hvad der sker i Oakfield i næste episode. Det ved jeg faktisk ikke. Lige nu. Så kan vi lige komme af med den der. Så væk med den 77.000. Det var faktisk også meget. Og back, og så kan vi lige rende herover og stå herover ved døren. Og rende tilbage igen. Hov, nu fik jeg tændt en lommelygte. Nu blændte jeg ham. Så er det ikke sikkert, at han kan komme til at parkere herinde. Nej, det er ikke sikkert, at han vil have, men den er også ret fed der. Nå, pyt med det. Og der er 111, der ser med. Peder Jensen. Hej med dig, Peder. Mega dejligt, du er inde og se i dag. Han skriver, stålburene til æggene er et mod. Så derfor... er det nok almindelige paller, når man... Det er faktisk længe siden, jeg har haft høns. Jeg tror, jeg skal snart have høns i et eller andet map. Emil Christensen skriver, hej Rosu. Farming 109 skriver, hej. Daniel Skov, OK, tak for dit svar. Pallebur og hønsefarm. Mega dejligt. Anton Krav Andersen, jeg går i skole med den søn. Men det er min søn, han går i skole med. Det kan da godt være. Anton Krav Jakobsen, går du i skole med min søn? Hvordan kan jeg sælge en traktor, der sidder inde i? Det kan man ikke. Ja, den vil sælge den der. Skal jeg prøve at sælge? Nej, det kunne jeg ikke. Så skal jeg nok lige ud af det her. Hvorfor? Den holder der overhovedet ikke hernede mere. Sådan der. Jeg synes, at spillet måske spiller os et lille pus i dag. Køb en case Puma 240 i Oakfield. Jamen, jeg mangler jo faktisk overhovedet ikke traktor i Oakfield. Men det var rigtig godt bud. Det er en super fed traktor. Magnus Rasmussen skriver, at vi skal bruge vognen til at sælge ensilage med. Hvor stor skal det være, Magnus? Andy Sørensen skriver, Rose var sej. Og Nightbotten fortæller Magnus, at man ikke må skrive med store bogstaver, så du er nok nødt til at ændre det til små bogstaver, fordi ellers så den der Nightbot, den går ind, og så giver den dig en timeout, så du ikke kan skrive igen. Rose, husk din far. Kaffe. Markus Raffen, tak skal du have. Der er sikkert andre, der har skrevet det, men det her er overhovedet ikke noget at læse. Det er noget møg med dit hus i Oakfield. Det synes jeg godt nok også. Og Christoffer Kølhed skriver, hvor meget jeg skal med for at få lavet hus. Det ved jeg overhovedet ikke noget om. Du vil ikke sætte og snakke helt vildt alt for meget om Oakfield herinde, for der er sikkert nogen, der ikke har set. Så man alle ved jo, at for længe siden der brast skorstenene sammen og sådan ting. Og Laurits Dahl Hansen skriver, nå, hygge vel, hvad? Det gør jeg mega meget. Jonas Hansen skriver, at det er synd, at Oakfield er blevet mere urealistisk. Ja, det er jo... hvis man aldrig har oplevet, at der er tag, der er blæst af et hus, så er det selvfølgelig mega meget urealistisk. Så nu kommer der flere maskiner, og nu joiner der lige en eller anden. Og husk kaffen, skriver Tom Jensen. Tusind tak for det. Så kommer jeg løbende hen igen. Nu har vi 1,7 millioner. Det kan faktisk gå stærkt. Det har faktisk hurtigt ikke opdaget. Men det hjælper selvfølgelig noget, når man sælger en majtasker til Guweber. Mange 100.000. Sådan. Og så venter jeg lige, til han er kørt ud med den Ferguson der. Fordi ellers er det jo den helst gerne vil sælge. Det var det ikke. 80.104. Mega godt. Så er det over i skyggen, for der er faktisk ret varmt her. I kan faktisk se solen, den skinner. Hvor er solen henne? Hvad er dit yndlingsmærke af traktor, spørger Mads Dahl. Det er John Deere. Kasper, han ser kun min video om tirsdagen og om fredagen. Super godt. Og Anker, han skriver faktisk godt, Rose kan godt lide John Deere. Nu må de gerne komme med et eller andet, jeg kan give mig til, så jeg ikke skal stå hernede i halvanden time og hoppe. Jeg vil selvfølgelig lige selv prøve at... Den er... Ej, den skal de bruge til at sælge baller med. Hvad er det, jeg har her? Det er en eller anden traktor, der ikke er blevet rørt ved. Den nubber jeg. Den blev solgt.
Nej, der er faktisk, den er faktisk blevet kørt herind af en eller anden grund, kan jeg lige fornemme på det hele. Fordi var det ikke lige derovre? Jeg tog den der lille teleskoplæser fra. Det tror jeg faktisk, det var. Ej, skal vi køre over og se, om der er et eller andet, vi kan spænde på, som skal med ned. Og der står faktisk også en John Deere der med en kalkspreder, som vi måske skal have solgt. Ej, det er gået hurtigt med at sælge alt det her faktisk. Det kan godt være, vi er nødt til at købe noget mere. Eller noget nyt. Det gør jeg bare. Hvis det bliver nødvendigt, så køber jeg et eller andet. Nu tager den her med ned til forhandleren. Ej, der må være meget nu, der skal sælges. Jeg kan selvfølgelig lige gå ind på mappet og se, hvad alle de andre de kører rundt og laver. Køb nogle dyr, skriver fisterne. Vi er faktisk ved at sælge det hele, så det vil måske være mega dumt. Vi har faktisk nogle dyr. Vi har nogle køer. Jeg ved ikke, hvor mange køer vi har. Jeg synes, hver gang jeg kommer herned, så kører der en betonblander med en ordentlig række biler bagefter. Og en rød bil der. Det er egentlig første gang, jeg har lagt mærke til, at det er det samme og det samme, der sker med de biler der. Så tit kommer jeg jo ikke ud på vejen. Den her, den kan vi jo lige passe en sæt herinde bag ved den her slåmaskine. Sådan, og ud med mig. Og det er nogle voldsomt dyre maskiner, de kommer med. Den der, den må vi nok heller være med at sælge. Nej. den flytter jeg lige. Den skal vi måske bruge lige om lidt. Den kører jeg lige lidt væk. For nu har vi solgt det hele, og vi skal jo ikke gerne slutte livestreamen nu. Med mindre I ikke gider at se mere. Men vi skulle helst gerne. Den var også lejet. Jamen, har vi ingenting, vi ejer her? Den kan jeg jo ikke sidde ind op i. Og vi kan heller ikke tabe. Så er vi nødt til at vente. Sådan, så fik vi den rigtige. Den skal vi også levere tilbage. Så. Nå, vi er nødt til at gå ind på mappet. Se, hvad nogen lige skriver, om jeg kan se det, de skriver. Jo, hvis jeg lige lægger mærke til det, så kan jeg. Hvis det er over i chatten i hvert fald. Og Magnus, når du skal lave hus, og jeg ved ikke, hvorfor han er kommet til bla bla bla. Edesvej trukket for. Flemming Nielsen skriver, det giver gode penge, det der. Det gør det i hvert fald. Mega gode penge. Og så fik vi 50 kroner fra Anker Thomsen. Han kom op på skærmen lige om et øjeblik, som en vivlvind nede i venstre hjørne. Det bliver mega godt. Så er vi kan rende videre. Jeg skal ind. Og den skal vi lige af med, inden jeg går ind og kigger noget som helst. Sådan. Så kan vi prøve at rende herover og kigge. Og Anker Thomsen, den kom faktisk der. Super godt. 50 kroner via Superchatten. 114, der siger med. Køb John Deere i Oakfield. Der er en John Deere. Så det skal vi måske ikke have flere af. Fordi vi mangler ikke rigtig traktorer. Kasper, han skriver, du mener om torsdagen, ikke? Jeg kan ikke lige huske, hvad vi har snakket om. Hej Rose, skriver Stenger 38. Og Christian Styrbæk, han er også med i chatten i dag. Det er mega godt. Jeg skulle herind og kigge, hvad vi egentlig mangler at lave i dag. Vi mangler og Høstenmark med sunflowers. Er den ikke gul? Den er gul. Og Mark 28. Der kører en hel masse rundt ned på Mark 28. Men jeg vil op og høste. Så jeg køber mig lige en majtasker. Og den kommer hernede et eller andet sted. Jeg ved bare ikke lige, hvad for en jeg skal købe. Jeg tror lige, jeg vælger... Ej, jeg ved, hvad for en jeg skal have. Jeg skal da have sådan en sort en her. Den skal jeg da have. Så skal vi have GPS på. Jeg ved ikke, om der findes skærebord til den også.
Det gør der sikkert. Sådan. Så skal vi have et eller andet skærebord. Headers. De er også sort. Men de skal jo være til solsikke. Jeg ved ikke lige. Det er der. Der er ingen af dem, der er. Den der er den til solsikke. Det er da dumt at have en rød til solsikke. Hvor bred er den? Den er 12 meter. Den er 9 meter. Vi tager den der. Og vi kan ikke ændre farven, så jeg er desværre nødt til at køre rundt med et rødt skærebord. Ej, den er faktisk også ret bred. Og så skal vi have et skærebordsvogn. Der også er kæmpestor. Vi tager den største, vi kan få. Det er nok ikke den eller den eller den. Det er den der. Ej, den kan vi jo lige lave sort. Sådan. Så skal vi lige have den her hisset op. Og have skærebordet læsset. Så tror jeg måske, at læreren han tager skærebordsvognen for mig, hvis vi ikke gør noget at køre ind i alt muligt inden, fordi det lagger helt afsindelig meget. Jeg kunne egentlig godt selv have den på, men vi skal jo også have en vogn til at køre fra med, hvis der ikke er det et eller andet sted. Sådan. Ned med den. Wow. Der var jeg lige ved at smide den. Det så I godt, ikke? I så godt, hvor hurtig jeg lige var. Sådan. Og så den tager han. Så køber jeg lige en vogn. Til at køre fra med. Hvor har vi dem her? Dem har vi der. Hvad skal vi have? Vi skal ikke have noget vildt. Hvad kan der være? 14.000 i den. Hvor meget kan der være i min majetasker? Der kan være 17. Så skal vi selvfølgelig have en vogn, der kan være 17. Vi tager en, der kan være 21 i. Sådan. Så kører jeg. Kan jeg sætte den vogn her på? Det kan jeg nok ikke. Nej, jeg kører bare derover. Så håber jeg, at han kommer med min header, og så kommer med en vogn bagefter til at køre fremad. Sådan. Så skal vi deroppe af. Og jeg kan se, der er nok en frygtelig masse korn, der skal sælges, siden at folk de køber en lastbil. Der kan være 70.000. Ej, jeg ved ikke, hvor meget der kan være. Men der kan være rigtig mange penge. Nej, der kan være rigtig mange liter i. Det er fordi, jeg lige læste, der stod penge herovre. Så skriver Jakob Odgaard, at jeg har en træls stemme. Jeg tror, at min stemme den er ligesom den plejer at være. Kan ikke lige skrive, at min stemme er fuldstændig ligesom den plejer at være? Det vil jeg egentlig gerne lige se. For det kunne godt være, at den var anderledes i dag, end den plejer at være. Det ved jeg jo faktisk ikke. For jeg kan jo ikke selv høre det. Der er ingen, der skriver noget som helst, så kan jeg ikke vide, om vi er offline. Det står ikke, vi er offline, men det kunne jo godt være. Nå, jeg kører i hvert fald lige herop. Johan Rud, han spørger, om han kan join serveren. Det kan han. I hvert fald. Det kan alle stort set. Den er normal, min stemme. Mega dejlig. Men det kunne jo godt have været, der var et eller andet. Fordi jeg har faktisk aldrig hørt før, at der er nogen, der synes, jeg har en træls stemme. Så det var da mega rart at få at vide. Fordi alle skal jo ikke være ens. Så kan vi lige få traktoren her foran med headeren. Så håber jeg ikke, det der det ser ret væsen ud. Sådan skal de nok se ud. Min stemme er, som den plejer, den er fin, den er normal, det er super dejligt at få at vide. Tak skal I have. Fordi så kunne man lige skrue lidt ned, hvis man ikke gider at høre på det, eller bare mute, fordi så kan man da bare se det i stedet for. Det er jo også en mulighed. Nå, pyt med det, det er nu lidt sjovere at se det med lyd på.
Se mig. Kom der ikke en traktor med en hætter på? Det troede jeg. Der kom en vogn. Hvor blev min hætter af? Det den der? Det var det ikke. Det var også en vogn. Nu er jeg lidt i tvivl om, hvor den er henne. Så skulle jeg jo nok have taget den med selv. Den står jo ikke dernede. Nej, det gør den ikke. Nå, den er vi jo nødt til at finde. Ah, han kommer med både en vogn og en hætter. Nå, det var da faktisk ret godt tænkt. Og så får jeg at vide, synes stemmen er fin som altid. Tusind tak, din stemme er den samme som den plejer. Det er perfekt. Dejligt at få at vide. Dag, Rose, jeg får ondt i hovedet af, du siger John Deere. Men David Poulsen, det er fordi John Deere er min yndlingstraktor. Prøv at se den John Deere, der kommer der. Yes, den er mega... Ej, nu skal jeg nok lade være. Men jeg tror nu ikke helt, det giver hovedpine. Sådan. Så får vi lige den løfter af der, hvis vi kan. Og så skal vi ind og... ikke bare starte her et eller andet sted. Når jeg lige får majtaskeren åbnet, pakket ud. Og Peter Bak, han spørger, hvordan det går med setup-video. Det går sikkert rigtig godt. Jeg er ikke kommet noget skridt længere end sidst, desværre. Men der er håb forude. Jeg havde faktisk egentlig en idé om, at jeg ville se, om jeg ikke kunne få stykket et eller andet sammen her i weekenden. Det kunne faktisk være lidt rart at få det ordnet. Så det gode ved det her solsikke her, det er, at man kan køre mega stærkt med den der. Så kan vi også lige bruge GPS, og så har jeg tid til at kigge, hvad der foregår. Og i chatten, hvor der bliver skrevet nogle mange gode ting. Sådan. Vi er på 100, der ser med, og kaffen, den husker jeg faktisk en gang imellem. Og her ligger der lige en halmballe. Nu kører jeg lige lidt herhen. Så kører vi op her et eller andet sted. Og vi tager den her. Så er det, når man lige kører herind, så er det, den ikke lige helt kan finde ud af det. Så er det lige, jeg er nødt til at korrigere en lille smule. Så er vi afsted igen. Og Jacob Odgaard, han skriver et eller andet om en Davy Brown. Dem kan jeg faktisk godt huske. Jeg tror ikke, man kan købe en Davy Brown mere som ny traktor, men de fandtes faktisk dengang, jeg var dreng. Jeg er stadigvæk slags dreng, men ikke helt så lille, som jeg var, da jeg var lille. Det er sådan, der har sat den skærre vores vogn lige nøjagtigt, så den står i vejen. Er det ikke mig selv, der har gjort det? Ej, det var det faktisk ikke. Det plejer altså at være mig selv. Jeg er ekspert i at smide tingene, så jeg ikke kan komme til. Jeg er også ekspert i at køre skævt med majtaskeren. Det skal jeg. Det er fordi, jeg skal simpelthen have meget mere plads at køre på. Så, nu kører jeg altså ned her. Så må det bære eller brist. Sådan, jeg får det hele med. Super godt. Kresen Ries Nyvang Nielsen. Hvad er gået glip af? Du er gået glip af. Jeg har været nede og sælge en masse maskiner. Og så var jeg nødt til lige at købe en majtaske og så lige nogle vogne og sådan lidt, fordi så kunne vi nemlig komme op og få høstet den her mark her. Jeg tror faktisk, der er flere marker, der er klar til at høste, og dem kan vi lige så godt bare få høvlet igennem i en fart i dag. Så vi kan få nogle penge i kasse. Der er en hel masse, der allerede er i gang med at sælge alt, hvad vi ejer. Og Victor Appelqvist siger hej, og Flemming Nielsen skriver, alt er helt normalt, du løber fuldstændig som du skal. Tusind tak for det, Flemming. Mega dejligt at vide, at min stemme den ikke er blevet hæs i nattens løb. Det kunne faktisk godt være, at den var blevet det.
Johan Rud, han spørger, om han kan join. Det kan han godt. Det kan alle faktisk, hvis de har lyst. Så får vi Torben har doneret 200 kroner via MobilePay. Den dukkede op over på skærmen. Mega, mega godt. Torben, super, super dejlig. Jeg tror, der stod MobilePay. Mega, mega sejt. Super dejligt, at du har lyst til at støtte hele foretagen herinde, sådan at vi kan blive ved med at køre på de her fantastisk gode server, selvom de er doneret. Men det betyder jo meget, at vi kan lave alle de her ting her, og det er jo det, alle donationerne de går til, det er at udvide og udvide, så vi kan blive ved med at have en ret høj kvalitet. Det eneste, jeg ikke kender kvaliteten på med penge, det er min stemme, så dem, der ikke synes, den er god, det er desværre, kan jeg ikke gøre noget ved det. Jeg ved faktisk ikke, om man kan skifte stemme. Det kan egentlig godt være, man kan det. Ja, det koster nok kassen. Men det skal jeg ikke. Jeg har altid fået at vide, at jeg har en god stemme, så den bliver jeg ved med at have. Det var, nu står der Thomas Kim Jørgensen over på min MobilePay. Og det kan jeg faktisk ikke huske, om det var det, jeg sagde lige før, fordi det stod med ret småt, der var jeg jo ikke klar over, at den kom op. Men Thomas Kim Jørgensen, det er Thomas Kim Jørgensen, der har doneret 200 kroner via MobilePay. Thomas, du må undskylde, hvis jeg nævner det forkerte navn, men det plejer aldrig at komme op derovre, når man donerer på MobilePay, så lige hvorfor, det ved jeg ikke. Og så stod det med gul, og det passer der overhovedet ikke til den baggrund, der var. Jeg ved ikke, om I kunne nemmere se, hvad der stod i mig, men jeg har sikkert sagt det forkerte navn. Det beklager jeg rigtig mange gange, men nu har jeg rettet det, og det er super, super godt. Mega godt. Tusind tak for det, Thomas. Mega godt. Nå, nu er vi faktisk snart for den her markhøvel dag, og så skal vi ind og se, om der er nogle flere, fordi så må jeg lige købe et skærebord, som der er en eller anden, der kan køre ned og hente og komme over til en eller anden mark med for mig. Jakob Odgaard skriver, at David Braun en god traktor. Det var det ikke, da jeg var dreng. Der var det ikke nogen ret gode traktor. Det ved jeg ikke om, hvis de laver det med ny i dag, så er de sikkert rigtig, rigtig gode. Men det var de ikke dengang. Vi skal nok holde lidt tættere på hinanden. Det er nok nemmest at lige gøre det med... Sådan, så fungerer det. Den tømmer vist rimelig hurtigt, den her. Så er der en, der hedder Silas, der spørger, om jeg kender Albert. Det gør jeg ikke. Jens Hjort, han er med igen. Og Kim Alex, han skriver, at jeg skal huske kaften. Krille Kortbæk. Hvad koster dit setup cirka til sammen? Det har jeg ingen idé om. Og jeg har heller ikke engang en cirka pris på, hvad det koster, fordi det er noget, jeg har sat sammen selv og købt lidt hist og pis, når der nu lige har været en krone i overskud. Så jeg har ingen idé om det. Christen Ries, han skriver, så godt din oakfield bliver mere og mere spændende. Super dejligt at vide. Mega godt, at der er rigtig mange, der kan lide oakfield farm. Let's play. Så nu skal vi af med den her. Den kan vi jo vist ikke bruge hernede. Kan vi så lige trykke escape, så kan vi se, hvad er der på mark 28. Nej. Jo, den kan vi bruge til majs, og den her kan vi ikke det. Jeg plejer aldrig at køre med de her dyre. Nej, den kan vi ikke bruge til majs. Vi kan ikke bruge den her skærbord her til noget som helst, faktisk. Det der, det var dårligt ramt. Jeg kører lige lidt frem, og så lige lidt tilbage. Dorte Christensen skriver, hej Rose, jeg er lige kommet ind. Velkommen til, Dorte. Nå, jeg skal have mig et majskærbord. Det tror jeg nemlig ikke, vi har. Det kan vi lige prøve at gå ind og se. Hvad kan vi se, hvad vi har herinde i garagen? Og vi har da også mange maskiner endnu. Et majskærbord. Og jeg går jo selvfølgelig efter den største af alle dem. Thomas Kim Jørgensen, du sagde ikke det forkerte navn. Åh, mega godt. Jeg blev fuldstændig lige, jeg ved ikke lige helt. Så mega godt, Thomas Kim Jørgensen. Jeg kan se faktisk, at han er kanalmedlem, så super dejlig. Bor du på landet, skriver fisterne? Nej, det gør jeg ikke.
Jeg bor inde i en lille by, der hedder Vejen. Vi skal have den der. Ej, den skal selvfølgelig være sort. Sådan, det der, det kunne se mega godt ud. Jeg kunne selvfølgelig bare have leget det her. Men det gør jeg ikke. Den er nødt til at selv at køre ned og hente. Det kræver så at køre den anden vej. Johan Rød, han skriver, hvis jeg skriver forkert i chatten, fordi jeg er ordblind, og jeg bruger en der indtale ting. Okay, ja, det er helt i orden. Det gør overhovedet ikke noget, man er ordblind. Det er der rigtig mange, der er, og det er super godt, at der er så mange af dem, der er ordblinde. De er mega seje, og ja, det er simpelthen nødt til at pointere, at dem, der er ordblinde, der går ind og skriver i chatten herovre, de er mega, mega seje, og med det mener jeg det, at det kræver så meget mod, at når man ved, at der er nogen, der sætter og læser det, at man tør at gå ind og skrive, selvom man ved, at det godt være, man staver forkert. Så til dem, der er ordblinde, I er mega seje, at I går ind og skriver ind i chatten. Og det synes jeg, det er super dejligt, fordi det er sådan, det skal være. Alle skal være her, uanset om man er ordblind, eller har det ene eller det andet, eller hvad der kan være galt. Jeg synes, I er mega seje. Jeg kunne ned og hente det skærebord, for der var faktisk også lige en majsmark heroppe på gården, der så ud til at være færdig. Og der stod Torben over i, fik jeg faktisk lige at vide, så jeg sagde ikke det forkerte navn. Men det kan selvfølgelig være, at jeg læste, der stod MobilePay, men det gør det nok ikke. Der stod jo nok Superchatten. Måske. Ellers så har jeg taget fejl. Så der kommer, ha, nu bliver der bare slået til søren med store maskiner herinde. Nu skal vi være færdige, en far. Og det skal vi nok blive. Nu henter jeg det majskærbord, og så får jeg lige nogle af de der majs, der er høstet. Der kom der lige en Sigi. Så. Den står her endnu. Det var godt, der ikke lige var andre, der havde tænkt sig at tage den. Man kunne godt lige have taget den her sådan anden skærbord med, fordi man lige synes, at man kunne bruge den her bagefter. Wow, der ramte jeg. Det var mega heldigt, det der Rosu, at du lige nøjagtigt ramte. Da du drejede. Der var to, der du var nede og skrev Peder. Mega godt, så Torben. Jeg sagde ikke det forkerte navn. Det var dig, jeg nævnte. Og du fik et kæmpe shoutout. Og det gjorde Thomas også bagefter. Så mega godt. Det her skærebord her, det tager ret meget af gangen, kan jeg se. Jakob, han skriver, at David Braun er den bedste traktor i 60'erne og 70'erne. Det tror jeg gerne, fordi der var den faktisk ret stor i forhold til mange af de andre. Det var også rimelig stor, da jeg var arbejdet på landet, men der var nogen, der var bedre. Og Tom Buddy skriver, I am French. Så kan vi sige, hello Tom Buddy. Så det er mega godt, der lige er en fransk mand inde her til livestream. Det synes jeg da, det er mega godt. Krille Kortbæk skriver, at du er den bedste YouTuber. Det er jeg super glad for at få at vide. Mega dejligt. Husk din kaffe, skriver Victor Appelqvist. Så hvis jeg nu begynder at pakke den her ud nu, så er der chance for, at den er pakket ud, når jeg kommer herover. Og jeg tror faktisk, at jeg kan have hele marken på én gang. Så skal vi lige have skiftet om, og så skal vi lige have den der pakket ud. Så, come on. Sådan. Så tager vi lige der, og så ordner vi lige de majs her i en fart. Det kan vi, det er faktisk ikke... Jo, nu har jeg jo faktisk, i et let play, har jeg jo faktisk en kæmpe stor majtaske. Men det er ikke så tit, jeg kører med de her helt store majtasker. Det skal jeg engang imellem. Kristen Ries Nyvang Nielsen. Min far og jeg redigerer de old film. Kan ikke få det ind i spillet. Kristen, join min Discord, så må vi kigge på det.
Der ligger skærbord, står der en skærbordsvogn derovre. Nå, skal vi ikke lige... Nej, kan man ikke... den kan man da høste almindelig med, den der. Den skal vi da have med ned på nogle... Den, vi kan da tage alle de marker herovre med den der. Det kan den ikke tage lang tid. Hvis den kan høste, det mener jeg, den kan. Ja, den kan vist ikke. Det er ikke kun solsikker, så vidt jeg lige husker. Zigzag.dk skriver hej. Jeg er også syg meget ordblind, skriver Christoffer Kjølhede. Mega, mega dejligt, at du skriver til os ind i chatten. Så vender vi lige, og så... Sådan. Hvad har vi mere? Og Christen Ries, han skriver faktisk, der stod MobilePay. Det var egentlig mystisk, for den dukker ikke op herovre på min MobilePay. Pyt, den kom op over i chatten. Så mega godt. Og hvad har vi? Jens Hjort, han er ordblind. Så skal jeg lige have... Hvorfor... Sådan der! Så skal vi nemlig lige... det var fordi, jeg fik faktisk lige en... Nej, det gider jeg simpelthen ikke råd med nu. Nu skal vi faktisk lige se, om det der, det kan... Er det ikke den der? Sådan der! Nå, det beklager jeg lige. Men der er nogle gange, så får jeg lige nogle beskeder, at jeg lige skal et eller andet, men jeg kunne ikke lige umiddelbart finde en... Hvorfor kører den nu herover? Finder jeg har Discord nu, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg bruger Discorden til alt det her. Så er der nogle gange, jeg lige så går over og kigger en eller anden besked. Der har noget med spil at gøre selvfølgelig, ikke... alt muligt andet, men hvis de ikke skriver direkte til mig, så gider jeg ikke gå ind og lede efter en besked, så kan de skrive en besked, så kan jeg bare trykke på en knap, og så kan jeg faktisk gøre det, mens jeg spiller. Stort set. Så kan jeg holde stille ret lang tid. Nå, py, hvad med det? Valdemar, han skriver, blev ved med at spille Oakfield. Så blev der lige helligdag der. Men det er også fint, fordi det skal der jo være, når jeg kører og laver et eller andet. Så skal der komme helligdage. Det ved vi alle sammen. Jens Short, han bor i Ægved. Og jeg skal huske min kaffe. Super godt. Den er allerede ved at blive kold. Så har vi Marcel, der skriver, at en, der kan høste. Vi har 5 marker mere, der skal høstes. Ja, jeg er i fuld gang. Den mandlige Buddha, hej Rose, så er tilbage igen. Mega godt. Sådan, vi gider ikke at pakke mig i taskeren helt sammen. Vi skal egentlig bare lige have den der slukket og have den pakket sammen. Farming 109 er ordblind. Super godt. Nej, ikke super godt at være ordblind, men super godt, at I kom ind og skriv mig. Du er verdens bedste YouTuber, skriver Rasmus Hockmegård Eriksen. Nu kan det jo være, at jeg dummer mig helt vildt meget, men jeg mener altså, at de her skærbord her, de også kan høste almindelig korn. Det prøver jeg i hvert fald. Det kan ikke passe, det kun er sol. Jeg kunne selvfølgelig bare gå ind i shoppen og kigge. Skal ikke bare lige gøre det? Gå herind, og så kan jeg lige kigge på skærbord, og så kan jeg lige trykke på den. Ah, det er kun solsikker. Ej. Træls. Hvor blev traktoren af med skærbordsvognen? Nå, så skal jeg ned til shoppen og have købt en header. Ja, det kan jeg omfra, den skal på. Det tror jeg, det er. Nu skal jeg lige vente, for det her, det drejer jo ikke lige helt så hurtigt. Og det er ikke lige noget med mit ret at gøre. Det har noget at gøre med de indstillinger, der er i multiplayer.
i forhold til mit singleplayer-spil, men det har jeg jo haft bøvl med før. Sådan. Så pakker jeg den altså sammen. Og så kører jeg ned, og så finder jeg den største header overhovedet. Gustav Støvring, han skriver, god aften, Rosu, god aften til dig, Gustav. Har du prøvet at køre motocross, skriver Gamercraft. Ej, det vil jeg faktisk ikke kalde det. Men jeg har været op på sådan en crosser og sidde, og jeg tror måske nok, at vi fik lavet en disciplin, der hed styrtløb, selvom det ikke havde noget med sne at gøre. Det var jeg mega dårlig til, tror jeg nok. Jeg kan huske, der var et eller andet. Men jeg har haft noget, der mindte lidt om en crosser. Det hed en offroader. Det er jo nærmest en blanding af en crosser og en motorcykel. Den kunne jeg godt køre. Den kan både køre på landevejen og inde på markerne og hoppe lidt nede på stranden. Eller klitterne hedder det jo. Og vi skal længere ned for at købe en header. Og Markus Raffen, han er også ordblind. Og Mats Autzen, han er lige kommet. Pro gamer, han er ordblind. Hvad er det? Er jo slet ikke så slemt at være ordblind, når bare andre, de har tænkt sig at acceptere det. Og det har vi herinde. Både på mit livestream, fordi hvis der er nogen, der skriver et eller andet upassende om ordblinden, så får de lige en timeout i en 3-4 måneder. Nej, det er bare ikke måneder selvfølgelig. Så er vi faktisk klar igen. En header. Hvad er den bredeste header, som passer på en Ideal? Det er den der. Den tager vi altså lige. Vi tager en Fendt, fordi det hedder Majtaskeren. Sådan! Og vi skal jo have en trailer til den. Eller kan jeg køre den hjem sådan der? Det vil nok være ret uforsvarligt at prøve. Og det er nok ikke sådan en, der kan pakkes ud eller pakkes sammen af det. Nej, det er mig i taskeren. Nej, det kan jeg ikke. Den kan jeg ikke komme hjem med sådan her. Det var da egentlig også lidt træls. Det havde faktisk været rigtig nemt, hvis jeg lige kunne det. Nu skal jeg lige ind i shoppen igen og købe en header trailer, fordi han ikke lige kom ned med den, han lige havde der. Og vi bruger lige nogle penge på Malten Sort. Det er flot, Rosu. Nu har vi snakket flere penge igen. Ja, flot. Den står derovre. Kan vi ikke få den ud på en eller anden måde? Jeg ved ikke, de manglede en traktor til os, så de kunne sælge noget. Sådan der! Det er jo usømmelig omgang med maskineri, det her, men det siger vi ikke til nogen. Nu må vi se, om jeg kan få den til at passe på. Den var der. Så ved jeg ikke, om vi skal flytte den traktor der om foran. Nu kan vi prøve at trække det her kæmpe skærebord væk. Og se, hvad der sker ved det. Om den falder af, eller hvad den gør. Ah, så går den selvfølgelig imod. Nu stod skærebordsvognen der. Det var lige sent nok. Man kan nok vide, om de mangler en traktor stadigvæk til et eller andet. Det ved jeg faktisk ikke, om de gør. Nå, det skriver de nok, hvis de gør. Der ligger skærebordet igen. Jeg ved ikke, om man kan... Der er to muligheder. Enten så er jeg mega dårlig til at læse et skærebord på en vogn, eller så er Leon mega uheldig, når han kører med den. Mads Hansen spørger, hvornår starter du med stream? Når slutter den? Det startede lige omkring kl. 19.30 og slutter imellem 20.45 og 21.00.
Så fik vi Kasper Møller Iversen på MobilePay med 20 kroner. Mega, mega dejligt, Kasper Møller Iversen. Tusind tak for donationen. Super, super lækker. Det betyder rigtig, rigtig meget. Det ved I alle sammen godt, at det gør. Så vi kan holde det her rimelig høje niveau, som jeg faktisk synes, vi har efterhånden. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske de første livestreams, jeg lavede. Nogle af dem gik faktisk rimelig godt, og så lige pludselig så gik det helt af HT. Og så gik det egentlig lidt godt igen, og så... Men nu tror jeg faktisk, at vi er ved at være der, hvor vi skal være, for at... At det er over rigtig godt at se på. Og den snitter det. Det tror jeg faktisk vist bare, det er en god idé, fordi vi får ikke tid til overhovedet at køre med halm. Magnus Andersen, jeg har også oplevet, at jeg er lige ved en ven at få taget billede sammen, uden den anden, der kan komme hjem i mandags. Mega godt, Magnus Andersen. Henrik015B. Der står faktisk ikke Henrik, men det har jeg valgt at kalde ham. Det ved jeg ikke lige hvorfor. Men det er fordi, jeg synes, at han hedder Henrik. Gør han nok ikke. Kalle, han lige stod op. Han skrev nemlig, godmorgen. Tobias Faser, han elsker at skrive til mig, selvom han er ordblind. Det var da super, super godt, at du gør det, selvom du er ordblind. Det synes jeg, det er mega sejt. Se, nu blev kornet faktisk lige klar. Det var også super sejt. Og det her, det giver da faktisk ret meget. Nu er der lige et par stykker der, der har lyst til at slås om, hvem der skal læse det af først. Men jeg tror faktisk, at jeg kan have det hele i en majtasker fuld. Kresen Ries, han skriver, at alle mennesker er søde på en eller anden måde. Og det er de bare. Og Johan Rud, han skriver, at jeg fik ved, at jeg bor, og han er 10 år. Og jeg kan ikke nå at læse det, inden chatten den er kørt op. Men han bor vist ved sin bedste forældre, mens min... Ah. Det er ikke alle besked, jeg kan nå at læse. Fordi tallene, de er faktisk ret små. Eller bogstaverne hedder det jo faktisk. Se, nu gør den det her igen. Jeg er simpelthen ikke ret god til det her GPS på de her majtasker. Og det irriterer mig faktisk lidt. At den ikke opfører sig ordentligt. Så kører nu bare efter den grønne streg, eller hvad med alt det drejen? Sådan, så kører vi en tur op i den anden ende. Kan du læse beskeden nu? Jeg er også ordblind, men jeg har ingen at tage min blindtarm ud og komme hjem i mandags. Åh, Magnus Andersen, han har været inde for at fjerne sin blindtarm. Og så må han ikke komme i skole, fordi han kom hjem mandag. Så skal man lige være hjemme i nogle uger, tror jeg. Så det er da super godt. Nej, det er ikke super godt at fjerne sin blindtarm. Jo, det er det faktisk, hvis sådan ikke... man kan få betændelse. Ja, det er det jo. Det er derfor, det er blindtarmsbetændelse. Men den kan faktisk springe, og så er det faktisk ret farligt. Har du fri i morgen, Rose? Skriver Mads Christensen. Nej, det har jeg ikke. Dennis Nybro skriver også hej. Her skal vi herover af, for lige at komme til at følge de her streger. Så er jeg nødt til lige at overlappe en hel del, men så er der chance for, at jeg kan ramme den grønne streg der. Og Frederik Løber, han skriver, hej Rose, han skal i seng. God livestream, tusind tak for det, Frederik, og du må sove godt, når du kommer dertil. Jeg smutter nu, tak fordi du har... For det, du har gjort i dag... Det er jo bare ja, eller jeg kommer ind og tager... Velbekomme, Johan. Det var mega godt, at du har lyst til at være med inde i chatten i dag. Nej, nu gør det igen. Jeg ved simpelthen ikke. Prøv at se, den kører overhovedet ikke efter den streg der, synes jeg ikke. Jeg har lavet ingen held i den her gang, så det var godt.
Kasper Bang Thomsen skriver hej. Dennis Nybro og GoBro Øster skriver hej. Mathias, han skriver, han er også ordblind, og det er Kasper Bang også. Benjamin skriver hej. Har du fri i morgen? Nej, det har jeg ikke. Goddag. Har du haft en god dag i dag? Skriver Tiger Gaming. Det har jeg i hvert fald. Så er der en, der spørger, hvad der sker med Oak Glen Farm. Det ved jeg ikke. Der sker så mange forskellige ting. Så må vi lige se, om vi kan ramme den her gang. Så er der lige en anden end, der kan tage den majetaske og høste den mark derovre, tror jeg, når jeg lige er færdig. Så kan vi lige slå den her ud. Elsker at se dine videoer, bare ikke så meget. Det er fedt. Det er Christen, der skriver det. Det er helt i orden. Det er jo ikke alle, der gider at se Formel 1. Det er da ikke sikkert, at de er ret gode. Men jeg synes, det er så godt et spil. Og så når jeg alligevel sætter og spiller, så kan jeg jo lige så godt prøve at se, om jeg ikke lige kan lave en video en gang imellem. Så blev majetaskeren tom, og så kan vi lige gøre sådan, og så kan vi lige slukke for den. Og så kan vi hoppe ud og rende herover og tage en lastbil. Sådan, og så skal jeg sælge mælk. Det foregår nede ved kreaturerne. Så er det så ikke så nemt for mig at læse, hvad der sker over i chat. Men hvis jeg kører galt, så er det fordi, jeg sådan læst over i chat, og det må man ikke, når man er ude at køre, så skal man holde øje med vejen. Men det er ikke altid lige kan det. Hvad arbejder du som? Jeg er personlig jobformidler. Glæder dig til i morgen? Ja, der er det jo fredag, og så er vi fri. I, wow, der skulle jeg have været drejet. Nå, der må være en vej mere heroppe. Det, den kommer lige der. Eller det mente jeg i hvert fald, jeg kunne huske fra 2015 udgaven, så der går den ned igennem noget skovværk. Havner ned på en helt forkert vej, men det er du lige meget. Må jeg hellere lige bremse lidt hernede af, fordi ellers så tror jeg faktisk godt, den kan løbe en lille smule af med mig. Lykke Rø skriver, hej hej hej, hej med dig Lykke. Husk kaffen, det var godt du sagde det, det er faktisk ved at være koldt. Og der er et skilt, jeg lige skal udenom. Så er der fuld stop, og så skal man holde helt stille. Og der, hvis der ingen kommer, så må man køre. Nu kom der nogen fra den anden side af mig. Så drejer vi bare lige en lille smule skarp, så han ikke rammer mig. Wow, wow. Prøv at se, hvor en lang kø han trækker. Hvor er vores kreatur går egentlig henne? For nu har jeg faktisk ingen idé om, hvor er han. Skal jeg ikke bare fortsætte ud af den vej her? Det skal jeg. Jeg er jo kommet helt på afveje. Nå, det er lige meget. Wow. Det er fordi, jeg skal sætte og læse samtidig. Det er faktisk det er ikke så nemt. Men vores kreatur går skulle gerne komme herinde. Og Daniel Skov, han skrev, at det er godt arbejde, men jeg tror, han mener, det er hårdt arbejde at finde de der buer til æg. Det er det faktisk. Der er andre, der sælger mælk end mig. Jeg ved ikke, hvor vi henter mælken her. Det må vi gøre her om et eller andet sted. Nej, det er nok om på den anden side. Der står nok nogle mælkejunger, for det der det ligner faktisk egentlig den samme bygning, som jeg har brugt i Felsbrun. Der var det. Så ved jeg ikke, om jeg skal holde med lastbilen herinde, eller om jeg skal holde med tankvognen herinde. For det er der jo tilsyneladende forskel på. Der er ingen mælk. Det var dumt. Hvor kan der så være mælk henne? Nå, det var lige meget. Jeg slukker den der. Og så må jeg jo op og... Der holdt min majtaske, den holder der stadigvæk. Den tror jeg lige, jeg tager, for den holder stille. Nu holder den ikke stille, men nu kører han. Skal jeg ikke bare tage den her, og så sætte noget GPS på, og så kan vi få det her markværk høstet i en fart. Knudsen, der var desværre tomt. Nede ved mælken dernede. Det passer garanteret lige med, at Knudsen han har sat en GPS op her.
Og så kan vi gøre sådan. Og så kan vi køre, og så kan vi nemlig lige kigge. Silas Nymark skriver hej, og Lykke skriver hej igen, og Silas skriver hej igen. Skal vi sætte GPS på? Det ved jeg ikke lige. Rosu, det har... Nå, ja, de skriver egentlig også nu, at de nok har solgt alt mælken. Hej Rose, kan du huske mod mig? Ugerby Gaming. Ja, jeg kan godt huske, du har været herinde før i hvert fald. Niels Christian Johansen. Hvad er personligt jobformidler? Det er sådan en, hvis der er nogen... mennesker, der har været udsat for en ulykke eller et eller andet, og har mistet deres arbejde, og har lidt svært ved selv at finde et arbejde, fordi de måske mangler et eller andet, eller har dårlig ryg, eller der er et eller andet galt, så hjælper jeg dem med at finde et arbejde. Det er en personlig jobformidler. Jeg glæder mig helt vildt til næste afsnit af Rosus Grisegård, det er Christen, der skriver det. Hvornår kommer der et nyt afsnit af Oakfield Farmer? Det har Peter allerede skrevet. Han har luret, at de kommer tirsdag og torsdag. Nu skal jeg jo passe på med, hvad jeg lover, fordi det kan jo være lige pludselig en dag, at der er et eller andet, der glipper. Men som regel kommer de tirsdag og torsdag. Det er de faktisk gjort lige siden jeg startede, så må ikke, vi skal satse på, at de bliver ved med det. Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Og Ugerby Gaming skriver faktisk lige, at de kommer tirsdag og torsdag. Det er der flere, der gør. Så er der nogen, der spørger, hvem Nils Hansen er. Og til dem, der ikke ser serien, så ved de, at Nils Hansen, det er ham, der har den store kreaturgård op på bag ved kirken. Ah, det er lidt svært at sige uden at grine. Jeg ved selvfølgelig godt, hvad I mener. Jeg laver gas, men det er her faktisk ham. Jens Geusen, han skriver hej. Har sat GPS på mit joystick, og det er bare mega nemt at køre med GPS, når man har et joystick ved siden af. Hvordan får du alle animationen ind i Oakfield? Det bliver redigeret ind i Mavet. Og det er mega sjovt at sætte og lave. Så her skal vi også køre og overlappe. Nå. Det er egentlig lige meget, når marken den er en lille smule bredere op i den anden ende. Hej Rosu, det er en video af sjov, skriver Markus Raffen. Mega godt, Niels Christian, han skriver, det er et fedt job. Ja, jeg elsker mit job, og jeg elsker at hjælpe mennesker. Uanset om det er på arbejde, eller om det er, jeg hjælper. Vi hjælper faktisk også mange over på Discord. Nu sidder jeg og peger derovre, det er jeg ikke. Det er fordi, jeg har en skærm stående herovre, hvor jeg har Discorden åbent. Og herovre har jeg faktisk lige min chat, og her foran mig selvfølgelig, Rose, det ved alle, der har min skærm. Jeg kigger på, når jeg spiller. Så derfor. Og Lykke skal i seng. Godnat med dig. Har du brugt eye-tracker på farming, skriver Tom Jensen. Det har jeg. Jeg har prøvet det. Og det... systemet er mega godt, men... jeg synes ikke, at det var helt så godt, som det kunne have været. Nej, jeg er nødt til at vende, fordi nu skal jeg jo snart tømme, så er jeg nødt til at have sneglen ud på den anden side. Grunden til, at jeg ikke synes, det var helt så godt, det er, fordi når man sidder... en eye-tracker til dem, der ikke lige ved det. Det, og til dem, der ikke lige er så god til engelsk, så er det jo en der finder dine øjne. Selvom jeg ved godt, hvor de er henne. De er lige der. Flot Oso. Nej, det er sådan, at man sætter på nede i bunden i sin skærm. Og så når man kigger på skærmen, så flytter skærmen sig i forhold til, hvordan dine øjne de, kigger. Så hvis man kigger ud til siden, så drejer det. Så hvis man kigger herinde, og så ligesom kigger over til siden, så vil den gøre sådan. Og så kigger til den anden side, så vil det hele dreje sig selv på grund af det. Men når jeg sad inde i en maskine og bakket hen til en anden maskine og skulle spænde på, så kunne jeg ikke komme langt nok. Han vendte sig ikke langt nok rundt til at rent faktisk kunne se det, jeg skulle spænde på. Og det var mega træls. Så jeg har den faktisk liggende nede i kælderen, tror jeg. Nej, den ligger nok over. Jeg har, som I kan se over bagved, lige hvor er det henne. Det er lidt svært at pege, når man sidder lige nøjagtigt over min finger her. Kan I se, der står sådan en reol. Der er alle de der ting der, som kasserne til min computer. Alle sådan nogle ting der. Det må gerne se lidt rodet ud, når man
har så et rum. Ikke et rum, når man ikke har et rum, selvom jeg sidder faktisk inde i min stue. Men jeg synes ikke, det ser rodet ud, for jeg synes faktisk, at kasserne til det, jeg har købt til mit setup, det er, de er ret flotte. Og farmen, han bor i Favrskov Kommune. Aha. Og Christian, han skriver faktisk, det er meget bedre, når man har GPS'en på joystick. Det synes jeg også, det er. Ugeby skriver, hvorfor står der EPIS på den seneste Oakfield? Det er noget, der står på bygningen. Og det kunne jeg jo have valgt at fjerne. Men jeg synes, at hvis det er ham, der har lavet den bygning, der, så synes jeg egentlig, at navnet det skulle blive stående. Men det kan fjernes, hvis det er det. Men det valgte jeg ikke at gøre. For af respekt for ham, der har sat og lavet bygningen. Så, nu er den der faktisk også tom. Det her, det kan vi faktisk hurtigt få høstet, kan jeg se. Og så skal vi jo bare have det her maskiner solgt igen. Og grunden til, at jeg ikke går ned og sælger alt lige nu, det er jo af den grund, for det første, så skulle vi have en hel masse høste. Nu skal jeg lige drikke min kaffe. Og så fordi serveren, den lukker ikke, når min livestream, den slutter. Den lukker cirka en time senere. Så til dem, der vælger at blive inde i spillet og spille, de skal jo selvfølgelig have et eller andet, de kan give sig til. Så derfor. Har jeg valgt ikke at sælge hele skidtet. Wow, så skal jeg lige slå GPS'en fra. Så er der en hel masse, der gerne vil have at vide, hvem Niels Hansen det er. Men Niels Hansen, han er en lille smule generet, så han synes faktisk ikke, at jeg skal sige det lige nu. Jeg ved ikke, om han er ved at tage sig sammen til, at jeg må sige det. Og Christen, han skriver, vil du sige farvel? Og han vil til at sige farvel, og vi ses næste torsdag. Det gør vi i hvert fald. Mega dejligt, du kom med ind i dag, Christen. Og i dag kaldte jeg ham, der er faktisk ikke Christian. Så det var mega godt. Jeg lærer noget hver eneste uge, faktisk. Jeg har lært, at Christen, han ikke hedder Christian. Flot. Hvilket map spiller du på? Den hedder Bjørnholm. Men det er sidste episode, og så finder jeg et nyt map til næste gang. Det er utroligt, det er lige nøjagtigt når at gro op, når jeg kører forbi. Det der, de pletter der var. Nu vender jeg lige, fordi så skal kunsten nemlig til at køre herover. Nej, det skal han. Han kan bare køre lige frem, og så kan han vende dernede, fordi så læser vi af på vej heroppe igen. Så. Hvornår kommer der en setup-video? Den kommer i 2019. Nej, det lovede jeg faktisk, men der kom den ikke. Jeg skal kigge på det i den her weekend. Der er to måder, jeg kan gøre det på. Så kan jeg gøre det med min telefon, men jeg har ikke en ledning, der kan nå fra min telefon ind i min computer. Så kan jeg gøre det med webkamera, men jeg ved ikke lige helt, hvordan det virker. Og jeg har fået fat i en forlængerledning til den. Men så skal jeg jo rende mit webkamera. Og jeg tror, min sidste setup-video, der ved jeg ikke, om jeg brugte mikrofonen i telefonen, eller om jeg brugte den anden. Og den anden mikrofon, den jeg har brugt. Jeg har selvfølgelig brugt et headset. Den bruger jeg ikke mere. Jo, den bruger jeg faktisk hen ved min sofa-computer, kalder jeg den. Det er fordi, når jeg sidder hen i sofaen og laver videoen og færdig om aftenen, så kan jeg lige sætte mit ben op på bordet, og så kan jeg lige sætte og se lidt tv samtidig. Men det headset, det bruger jeg ikke mere. Så er faktisk den, I kan se lige her. Det er faktisk den, jeg har brugt den til for nogle måneder siden, hvor jeg så fik den her over. Det er så min... Den kalder jeg min, jeg ved ikke om det er måske for dummere, men den kalder jeg min streamer-mikrofon. Det er den, jeg laver videoerne med, og den anden herovre, den laver jeg, den bruger jeg egentlig bare, når jeg er på Discorden.
så jeg har to, fordi så kan jeg nemlig mute den ene og tale i den anden, så det er faktisk vældig, vældig smart. Så nu skal jeg lige have det her slukket, og så skal jeg se, om der er flere marker, der skal høstes. Det er ikke sikkert, at det kan være, at de er nået så... Mark 34. Og så mangler der lidt på 37. Det er ikke sikkert, det mangler faktisk. Det kunne jo godt være, at... Og mark 40. Hvad er der på den? Der er... 8. Ej, vi kører over til og hjælper Kim. Han er på vej over til mark 34. Der kører vi over. Jeg tror... kan jeg komme igennem her? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. Det håber jeg, fordi så skal jeg ikke ned og have fat i den der... Ja, skiltet der må så lige ryge en tur. Og den gik bare lige igennem. Det kunne jeg godt. Så tager vi lige den her. Eller i hvert fald starter på den. Der ligger også græsballer herovre. Jeg ved ikke, der ligger græs og flyder over det hele. Jakob Jessen, han skriver, hej, det er den skarpe serie med frontliften. Det var faktisk lige Jakob, der opdagede, at jeg havde solgt min traktor med frontlift, så jeg overhovedet ikke kunne bruge den slåmaskine, jeg har siddet foran. Så det var super godt, du lige selv kunne komme ind, fordi hvis jeg skal sætte og skrive navn ned på alle dem, der fortæller mig et eller andet godt og har gode informationer, så skal jeg have en liste, der er længere end... En bong ude fra Storcenter den lørdag formiddag, hvor der er juleudsalg. Så derfor kan jeg ikke have alle sammen nævnt. Så men super godt, du lige selv kommer ind og siger det. Jeg synes, det er mega godt. Super sejt. Der er faktisk ikke så meget andet at lave, end at lige køre høst. Men nu kan vi jo lige starte, så Kim han ikke brænder ind med hans lille Ferguson derovre, med hans lille 10-fod skærebord, eller hvad det er, han har sat på. Så skal vi lige sætte GPS'en på, så kan vi se, klokken den er 20.45. Så skulle vi ikke bare tage og så lige få den her mark her høstet i dag, og så må det jo være det. Nu lagger det. Ej, nu gør den det der igen med, at jeg ikke kan køre. Hvorfor er det lige, den gør det? Det gør den altså nogle gange, det ved jeg ikke lige hvorfor. Så har jeg set dagens afsnit. Og det var spændende, skrev Dennis. Mega godt. Hvis Tiger Gaming, han smutter ind og ser den nye Oakfield. Og Magnus, han skriver, der er så meget installage, vi nok skal bruge en episode mere. Jamen, det kommer vi desværre ikke til. Så må vi se, hvor meget installage der er tilbage. Nå, hvorfor står der Epis på titlen? Nu ved jeg godt, hvad I mener med det. Det er jo slet ikke det, der står på den bygning, der jeg mener, at det stod med A, men det kan jeg sagtens have taget fejl af. Det er fordi, når man går ned i titlen og kigger, så er episodenavnet er faktisk, hvor der står, hvad laver gummi igen der, bla bla bla. Den er så lang, at det ikke kan stå det hele. Men hvis man går ned i beskrivelsen af videoen, så kan man faktisk se, at det står. Det står for episode, og så skulle der have stået 46, tror jeg, vi er kommet til. Så derfor stod det. Så jeg tog lige fejl. Jeg troede faktisk, at det var det, der stod på bygningen, for der er nemlig så gul skilt, som er sat på af ham, der har lavet bygningen. Og der er 83. Farming 109 skriver farvel. Torben Jensen skriver, der er 83, der ser med. Og Kim Alex, han skriver, hvordan går det med Milo? Det går mega godt med Milo. Milo, han er inde og spille på min 24/7 server en gang imellem. Så der taler vi med ham. Mega godt. Kan man komme med ønsker til, hvilket map jeg skal spille på? Det kan man da godt.
Men om det blev opfyldt, det tør jeg ikke at sige. Jeg er nødt til at gå ind og kigge på mappet, og så er jeg nødt til at teste mappet, fordi vi har faktisk haft nogle maps, som har været super gode, men som ikke lige har egnet sig til multiplayer, fordi der har manglet nogle sell points eller et eller andet. Så men kom der lige med, hvis der er nogle ønsker, og markerne må ikke være større end det her. For helst gerne lidt mindre, tror jeg er bedst. Fed Oakfield Farm skriver Oscar Gaming. Jarne skriver 15 minutter. Kan der blive mærket noget ned i den anden ende, inden den er fuld? Det prøver jeg i hvert fald lige. Så må jeg jo lige vende. Men jeg tror da egentlig, at ham der ligger og kører fra deroppe, han er da rimelig travl, hvis han skal ligge og køre fra for os begge to. Når han skal ned og have det solgt også. Benjamin skriver, hej Rosu, jeg er ikke hjemme i aften kl. 22. Jamen, der er vi også færdige, der lukker serveren. Der er 77 sms, skriver Benjamin faktisk. Daniel Skov skriver, han har et problem med at få mods i spillet. Daniel Skov, så kan du lige nøjagtigt, ned under der, hvor du har skrevet det, der har Jarne sendt en link til min Discord. Så hvis du har en Discord-profil, så join det link og kom ind. Så er der rigtig mange, der kan hjælpe med, hvordan du lægger din mods ind. ...400.000 liter ensilage, det er faktisk mange. Det skriver Magnus. Og det kan jeg godt se, det kan godt blive svært nu. Husk din kaffe, skriver Kasper Havbro, det gør jeg lige nu. Hvor mange episoder kommer der ud af Oakfield, det ved jeg faktisk ikke. Den kan jo nærmest slutte når som helst, tror jeg. Der sker jo så mange vilde ting, at man aldrig ved, hvad der sker. Så hvis jeg lige hiver sneglen ud, så kunne det godt være, at Knudsen han op. Åh, nu er Martin også op og hjælper op. Så får vi jo hovedet den mark af høstet. Og den eneste, der egentlig har sved over panden, det er Knudsen. Kører rundt deroppe med hans lille vogn. Den skal vi snart få fyldt med de maskiner her. Det er mega godt. Kan du bedst lide John Deere eller Casey? Jeg kan bedst lide John Deere. Stevie kommer snart med et nyt map. Mega godt. Wow, nu blev den fuld. Det må vi ind og kigge på. De der nye maps, der kommer. Der kommer faktisk om ikke så længe. Lige hvornår, det ved jeg ikke. Det når nok ikke at komme ind næste torsdag. Men der kommer et Sandy Bay til FS19. Det bliver spændende at se, om den er man til den anden. Selvfølgelig en forbedret udgave med nogle bedre lyseffekter og nogle ting og nogle sager. Men det bliver lidt spændende at se, hvordan den kommer til at være. Så, men den når det ikke. Og der kommer faktisk nogle af de lidt ældre maps, de er begyndt at komme ind. Blandt andet, vi kører på her, den er fra 2015. Faktisk det aller første map, jeg spillede på. Det var faktisk det map her. Og nu på PlayStation. Så hvis vi lige kører fremad og sætter den der GPS til igen, så kan vi lige komme lidt videre. Så skriver Lasse Jensen, hej Rose, kan du huske mig for længe, du kan klare, hvad kan jeg i hvert fald, Lasse? Fordi du har gået i klasse med min store søn. Så det kan jeg. Og mega godt, du er inde og kigge. Og mega godt, du kunne huske mig. Det er ved at være, hvad er det? 3-4 år siden, jeg har boet længe noget. Men super dejligt. Valdemar Johansen skriver, kan man spille med ind på Hens & Krejfæk? Det kan man kun, hvis man er kanalmedlem på min YouTube-kanal. Ellers så er det kun herinde om torsdagen, man kan spille med. Og så skriver Gamer Master her, at det kunne være fedt, hvis jeg spillede på The Old Stream Farm. Og jeg tror faktisk, at jeg spillede på den i 2017. Om det lige var den første multiplayer map, jeg havde, eller om det ikke var. Det kan jeg faktisk ikke engang huske.
Men der spillede jeg i hvert fald på i 17. Og i 19'eren, der er jeg vist nok på en lavet en lille smule større, så vidt jeg lige husker. Det har jeg i hvert fald hørt rygter om. Og Knudsen skriver, Anker er klar ind på Discorden. Hvis der er nogen, der har lyst til at joine min Discord, så kan de bare gøre det. Det er ganske gratis, og det man kan få ud af det, det er, at jeg har en 24/7 server, der kører med farming hele døgn rundt, hvor der er en hel masse andre inde i spil. Og hvis man har nogle problemer med noget farming, eller noget Euro Truck Simulator, eller nogle andre spil, vi kender noget til, så kan man få al den hjælp, man overhovedet vil. Om det så er at hente mods og lægge ind, eller om det er fordi ens ret ikke lige helt virker, som det skal, eller hvad det kan være, så er der super mange rigtig dygtige spillere derinde, der sidder klar til at hjælpe. Og der er styr på det sådan rimeligvis inde på Discorden, som man nu kan sige. For der er nogle regler med, at man skal tale pænt, og man må ikke råbe, og man må ikke skrige, og rigtig mange ting, og mobning, det gør vi heller ikke i, fordi så kan man ikke være derinde, hvis man har lyst til at mobbe andre, eller drille andre, eller scenere andre, det må man ikke. Og det er der nogen, der holder styr på derinde. Så hvis man er en lille smule nervøs for, at man måske kunne risikere at blive drillet på grund af et eller andet, så skal man bare komme derind. Nu er vi faktisk ved at være færdige. Så skal man bare komme derind. Fordi vi tolererer ikke drillerier og mobning. Det er kun Jarne. Jarne, ham må vi gerne drille ham op. Så du fik lige igen i dag, Jarne. Jarne er en af dem, der er med til at styre det inde på Discorden. Og han har nok sat hele min livestream og tænkt, hvornår bliver jeg generet af Rosu? Og han har tænkt, yes, han har glemt det i dag, men det har jeg faktisk overhovedet ikke. Så du fik den lige her det sidste, Jarne. Sådan er det jo. Så får vi lige den pakke sammen, så må vi se, om vi kan komme her igennem herovre. Igen. Det er da heldigt, at der ikke er noget kollision på de skilte der, fordi så har vi nok fået vrøvl med kommunen. Så den går lige nøjagtigt igennem, og det var kun fordi, at jeg vidste, at jeg skulle op og nå den mark her, inden vi var færdige for i dag. Ellers så skulle jeg bare sætte den på skærborgsvognen, som jeg købte en ekstra, og uden egentlig var nødvendig. Jeg kan nok ikke nå ned til shoppen uden skærborgsvognen. Og hvor satte jeg lige den her? Det kan jeg ikke huske. Der var ikke... Jeg må stå herovre et eller andet sted. Der står noget derovre til noget majs. Nå, hvis jeg ikke finder den, så prøver jeg altså at køre ned til shoppen sådan her. For jeg tror ikke, vi mangler at høste mere. Jeg tror, vi har nået alle de marker, vi skulle. Se, her går den i hvert fald igennem. Det er ikke sikkert, at den bliver ved med at gå igennem. Og hvis jeg får den kil fast ned ad den vej her, så skynder jeg mig lidt at afslutte min stream, og så logger jeg ud i spillet, og så kan Knudsen og alle de andre Nej, det kan de selvfølgelig ikke. Jeg skal jo selvfølgelig nok lige få styr på, der kan jeg jo sagtens gå ned her. Den ser faktisk egentlig ret lille ud. Der var Knudsen. Han dukker lige op med det samme, at hvis han nu lige sådan der. Så jeg ved ikke, om vi skal smide den der siden af den skærbord, eller hvad vi skal. Nej, det skal vi selvfølgelig ikke. Kan vi ikke komme den vej her om bagved? Det tror jeg, vi kan. Så det må nok gå. Der er bare lige noget brænde. Så holder vi ikke ind i triggeren med lidt af det hele nu. Jeg tror, så prøver jeg lige at slukke og hoppe ud. Nej. Jo, fordel, det gav penge i kasse. Nå, så skriver vi lige, så har vi Frederik Tykosen, han skriver, hej Roso. Kasper Madsen, han skriver, hej Roso. Lasse følger godt med i din Oakfield Farmsætterne, mega god. Tusind tak for det, Lasse, det er jeg mega glad for at høre, og du er jo ret lokal, så det er jo super lækker, at vi også har nogle af de lokale, der ser mine videoer. Mega godt. Hvad synes du om dit nye ret, er det godt? Det er mega godt. Det er ikke alene bare godt, det er mega godt. Det er det bare. Følelsen af at køre med det er, og holde ved det er faktisk super lækkert. Så det er jeg ret glad for. Og så det gode at det er, at når jeg spiller jo lidt Formel 1, det er der nogen, der har set, og så spiller jeg det her. Og hvis når jeg spiller jo ikke Formel 1 med det ret her, det kan I jo se, det er jo sådan et rundt farmingret. Så kan jeg bare pille det af. Og så kan jeg jo lige sætte et andet ret på. Det er mega nemt, og det andet ret, det er jo sådan lidt med 45 knapper, ligesom de der Formel 1-kører, de har.
ikke til at finde ud af, hvad for nogle andre, jeg skal bruge. Jeg kan aldrig nogensinde blive enig om, hvad for nogle, jeg skal sætte op til hvad. Men det lykkedes mig da nogle gange at komme rundt på banen i sådan rimelig hastighed. Men nå, jeg er mega glad for mit rat. Og mine pedaler, og der er jo bremspedalen, den er... Nu sidder jeg og træder på den, det var dumt, men... Den bliver strammere og strammere, og der sidder noget nede bagved. Jeg kan bestemme, hvor strammen skal være, og jeg kan ind i et program, der kan jeg også bestemme, hvor strammen. Altså, det er gennemført, det synes jeg, det er. Og nu kom der lige en der... Jeg tror, det er nem, han er stjålen. Det kan jeg vide, om han hedder Knudsen, ham med Yorkfield, for ham, der stjæler det hele. Det er ham, der han kørte der fuldstændig vildt. Nu skal jeg lige se, hvor langt der kom. Det gjorde også, der ligner stort set sig selv. Nå, Gaming Master. Nå. Nu har du fulgt med længe i hvert fald. Nå, nu skal vi herover. Der flyver også fly. Ja, selvfølgelig flyver den. Nej. Behøver den faktisk ikke. Den kan faktisk også godt holde nede på jorden. Det er lavet til FS19. Bare en kæmpe stor græsområde nord for det, der var i FS17. Old Stream Farm. Ja, det er den, jeg har spillet på. Jeg tror altså, at mappet er mega godt. Den gør vi selvfølgelig en tester, fordi den blev foreslået. Kan du ikke lave en video, hvor du viser, hvordan man joiner og henter Kreifrik? Det er mega nemt at gøre det. Det er, man går ind på min kanal oppe under banner, der står der blevet medlem, så trykker man der, og så koster det lige 49 kroner per måned. Og når man så har gjort det, så logger man ind på min Discord, og så kobler jeg, eller det gør man selv, så kobler man sin YouTube-kanal op med Discorden. Så kan jeg se herinde, hvem der er medlem. Og dem, der er herinde på Discorden, de kan faktisk se, hvem der er medlem. For jeg synes, at når man er medlem på min YouTube-kanal, så må alle dem inde på Discorden gerne kunne se det. Fordi det er jo ligesom... Det synes jeg, det er mega godt. Kan man få et link til Discorden? Det kan man godt, hvis Jarne han ikke falder i søvn. Du er verdens bedste YouTuber, skriver Henry Musen Jensen. Tusind tak for det. Må jeg sælge marken, spørger Magnus Rasmus. Det må du i hvert fald, Magnus. Vi sælger alt. Så er jeg tilbage efter hygge med familien, skriver Johan Rud. Mega dejlig. Emil Sand skriver, hey, du er mega god til farming. Tusind tak for det. Jeg skal prøve at være i praktik som traktormekaniker, skriver Victor Appelqvist. Det er mega godt. Benjamin, han ved godt, hvad der skal ske, når jeg står heroppe på højen. Han skriver, ses Rose, god aften. Jarne, han lægger lige link op til Discorden. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tak til alle dem, der har med til at donere i dag, mega godt, I er super seje. Alle dem, der har set med, I er super seje. Og med det vil jeg selvfølgelig sige, tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.